håber vi på, at det fungerer nu. Goddag, goddag. Ja, det kan jeg se. Det er jeres maskot, eller hvad? Nå, for søren. Kom, lille mis. Jamen, så kom der, lille mis. Kom så. Jamen, du er en fin lille mis. Ja. Det er den forkerte vej, du går. Nå. Jamen, du havde min sag i går. Ja, jeg havde fået fat i en advokat, så han sagde, at de skulle komme herop og aftale noget tid og sådan noget. Jamen, altså, hvis han har tid nu, og I har tid nu, så... Ja, men jeg kan lige prøve at ringe til ham og sige, han, hvis det er. Og lykkes det at få den ud. Ja, nu tager den selvfølgelig ikke, det er klart. Han tager den ikke. Det er... hvad hedder det? Det er Thomas. Men jeg ved det heller ikke. Det kan da godt være, han har kørt herop i... før mig måske. Han sidder der ikke nu i hvert fald. Nej, du skal ikke med ind.
Du har ikke noget at gøre derinde. Ja, den er ganske fin. Jamen ja. Ja. Du må skrive en reklame eller et eller andet om, at nogen, der mangler en kat ved PD. Nå, ja, okay. Jeg havde lige lidt problemer med mine ører, så... Jeg tror, jeg er ved at få noget mellemørebetændelse eller et eller andet. Ja, det er sgu noget øv. Men skal vi så bare aftale en anden tid, hvis det er? Så kan jeg bare skrive en sms til ham, at han... Hvis det er. Ja, men du sendte mig en sms i går, så jeg kan bare kode dit nummer ind. Hvad hedder du egentlig? Maja, hvad siger du? Okay. Jamen, så ringer jeg bare til dig, når det er, at jeg har fået fat i ham. Yes, det er i orden. Jeg takker lige måde.